Cheers, Tom. Tak, Tom. Ja, det er ikke sjovt. Er det scary? Ja, jeg vidste det måske. Ja. Du skal jo ud og ligge det gør vi andre heller ikke særlig meget sådan. Det er bare en sikker vej ned igennem. Jeg var lige ved at overveje det der surfer der. Du skulle have gjort det. Du skulle gøre det, du var tro. Hi, kid.